Folkens, mig og Mikkel her, vi begynder på en episode inde på Sneaky Prison. Vi skaffede os en celle, og vi kan rank, altså for en YT-celle, det kræver 350 subs, det har vi jo så. Men også aktive views, altså vores views, de bliver aktive. Så det må I meget gerne gøre, og hvis I kender nogen af de andre arme shababs, eller sådan noget, nej, shababs, nej, subscribers vi har. Så må jeg faktisk meget gerne sige til dem, at vi er oppe at køre igen. Bare ligesom i PT. Men hej. Siger du også lige farvel? Det er bare sådan det. Ja, farvel. Så kommer han til han. Hej hej.